filmen. Vi vil gerne vise lidt om Creative Book Builder. Det er et meget smart program, hvor du blandt andet kan gå ind og lave din helt egen bog. Du kan for eksempel kalde den her Hufflepuff. Så går du bare ind på bogen, og så kan du se, at den er helt blank lige nu. Men så, hvis du for eksempel vil have et billede ind, går du op på Add Element, kan du for eksempel gå ind under temaerne tekst, media, file og miscellaneous. Inden under tekst kan du for eksempel tilføje en titel. Den kalder vi for eksempel bare for test. Så går vi ind på save. Så nu kan I se, nu hedder titlen tekst i det her kapitel. Så kan du for eksempel også indsætte alle lige fra billeder, videoer, andre filer, såsom for eksempel et spil, du gerne vil overføre. Så kan du for eksempel også gå ind under miscellaneous, hvor du for eksempel kan sætte en tabel ind, spørgsmål eller links. Nu vil vi for eksempel gerne have et fedt billede ind. Så går vi herind, klikker på camera roll, går for eksempel ind under etteren. Så har vi for eksempel Christian her. Ham vil vi gerne have ind. Så har vi vist jer lidt om Creative Book Builder. Nu vil vi gerne vise jer, hvordan det ser ud, når det færdige element det er lavet. Nu vil vi for eksempel gerne lave et lille image her, hvor du for eksempel bare kan tage et billede ind, rykke rundt på det hele, lige efter hvad du synes, der ser bedst ud. Så går du ind på Save, så går du herind igen. Nu burde du kunne gå ind på den her, der hedder Generate Book. Så går du ind på Start Proceeding, eller Processing. Så går du herind, og så trykker du på Preview, hvis du gerne vil se, hvordan det ser ud. Gå ind på iBook, hvis du gerne vil have det sat ind på iBook. Og så burde det færdige element komme frem lige her. Det var, hvordan man brugte Creative Book Builder.